meme mandag, selvom det er lørdag. Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere herinde fra Poxy-kanalen. Eller Foxy, det udtales Foxy, men I kalder mig Poxy. I kunne rigtig godt lide sidste gang, vi lavede det her content her, og jeg kunne rigtig godt lide at lave det. Så ved I hvad, sidste gang der sagde jeg, og der er også noget at hente den her gang. Sidste gang der sagde jeg, at hvis vi rammer et bedst, et like er et stykke hår, at vi skal ikke. Og ved I hvad, det er 111 hår, vi skal af med, så... Jeg håber i hvert fald, at vi har fået de 111 hår, og ikke mere, fordi hvis vi har fået mere end 111, så skylder I. Shit. Denne gang sidder vi inde på Reddit, og det I kan få den her gang, hvis vi rammer 40 likes. 40? Oh, 40. Yikes. Hvis vi rammer 40 likes, jamen ved hvad, så får vi en meme-kanal. To meme-kanaler inde på Discord-serveren. Og den ene, den er dedikeret til memes med mit ansigt eller et eller andet content, jeg laver. Og den anden er altså bare et memes-sted, hvor I kan poste memes. Yes. Men det er sagt, i dag der skal vi kigge på no, yes. Og det betyder altså, at det ligner, at det skal til at gå galt, men det bliver reddet til sidst. Så ved I hvad? Lad os da bare komme i gang med at reagere på nogle videoer her, tænker jeg. Okay, så vi har det her pixelerede video af en gammel mand, der skal til at bowle, og han går rigtig langsomt. Men det skal sgu nok gå. Den drejer. Han drejer hovedet, og så drejer den. Kom så, få en strike. My man. Hold, ham der, han er sej. High five, please. Yes, sådan. Hvad er vi her? Au. Det var godt nok tidligt. Det var godt nok tidligt for ham at begynde at skate. Har han den nu? Kom så. Du har den, lille dreng. Han klarer den. Han klarer den, ikke? Okay, han klarer den. Sådan, prøv lige at se, hvor sej han er. Yeah! Tommel op. Okay, så vi har den her, og... Nej, hvor kunne det have gået galt? Det kunne have gået så galt. Enten så havde den pæl, den havde bare været kortet i stykker, eller også så havde maskinen bare gået i stykker. Hold da op, mand. Han er godt nok heldig, ham der. Okay. No gods, no glory. Åh, nej. What? Åh, ja. Ej, der er copyright. Han der. Han er syg i hovedet, mand. Okay, wow. Okay, vi har her soda score. That's nice. 3-1, let's go. Sådan, mand. Nice. Åh, ja, de der maskiner der, de fejler altid. Her er vi her. Der er en kylling. Det er en slange. Hold op. Det er en python. Den kan lige præcis ikke nå kyllingen. Hvad? What? Holy. Prøv lige at se, hvor fart på der er. Jeg bare... Og når lige præcis ikke igennem. Den når ikke igennem for at få kylling. Den kylling, den står bare... Okay. What? Hvad har vi her? Pulling out the old drinking tricks. Okay, lad os se her. Oh my god. Hold da op, mand. Den sidder lige over. Nej, er du syg? No brains were harmed or you... Nej, var det tæt på. Okay, hvad har vi her? Skru lige en lille smule ned her. Vi er oppe i fly. Stopper motoren. Hvad sker der? Motoren, den er ved at stoppe, er den ikke? Jeg ved godt, han skal til at lande. Men... Det er nu nok ikke så godt, det der. Ja, åh nej. Du kan da ikke lande der. Åh nej. Uh-oh.
Nej. Okay, der er en landingsbane. Stop. Han landet. Det er godt. Hvad har vi her? Der er simpelthen nogen her i baggrunden. Hvor er min næse? Og så skal han til at aflevere den tilbage, så går han bare. Very funny. Okay, hvad har vi her? Man skal op på hesten. Det er ikke sådan, du kommer op på en hest, og du er syg i hovedet. Åh, hesten hjælp. Jeg troede, hun skulle til at blive slået af. Hold op. Hesten hjælp hende. Okay, nice. Vi har GTA 4 her. 5. Se her. Thanks for the ride. Lad nu være. Det er sgu til at springe i luften. Okay. Hvad har vi her? Safety first. Hold kæft, han er heldig. Prøv lige. Ja, han står lige der. Det eneste, der bliver ramt, er hans skulder. Vi har her fighting old guys. Okay. Hold op. Der er godt nok slag i ham, der den gamle. Hold op. Han kunne tage dem alle sammen. Vi har her en badass biker. Yikes! Prøv lige at overvære det. Yeet! Det er så tæt på gæld, Okay, hvad har vi her? Der er nogle mennesker, der bare kan. Det synes jeg, det er så sygt. Hold kæft, man flexer. Ah, men det er så vildt. Det er så vildt. Call 911. Stop. Ja, du skal så ikke... Hvad fanden laver du? Ja, du... I det mindste gik det ud over andre end dig, din idiot. Okay. Hvad har jeg? Shadow dies twice. Ledge jump her. Ledge hang hedder det. Hold op. Wow. Lige rundt om hjørnerne her. Nej. Åh. Oh. Det var tæt på at gå galt, eller det var tæt på, at han skulle til at dø. Okay, hvad har vi her? Wait. Mhm. Hvad laver han? Det er en slange. Okay, hvad har vi her? Det der var eddermame uhyggeligt. Ej. Okay, hvad er det her? Fumpning materiale i hvert fald. Okay, hvad har vi her? Au. Meow. Oh shit, meow. I thought she was dead, man. My bad. Go ahead, get your stretch on. I thought she was dead. That's all. I ain't mean to bother you. I thought she was dead, cuz. Okay, cuz. Tror lille meow var død. Okay, hvad har vi her? Det er en der. Nice. Nice wall ride her. Nice. Genialt. Okay, hvad er det her så? Et fly, ja. Det er jo realistisk, det her.
Ej, det kan ikke være fly, det der. Ej. Wow. Vi blev pranked. Okay, vi har lige endnu en video her. Ej, du skal jo ikke lande på jorden igen. Nej. Det var en sten, det der. Er du syg i hovedet? Nej. Hvordan våger I det der? Hvis du rammer den sten, så er du færdig. Nej, du skal jo ikke flyve ned mod dem. Yikes. Hold op. Okay. Fair nok. Ja, nu er vi lidt mere sikre. Det er godt. Nej! Og vi har her super, super close call. Ej, det går ud over. Jeg kunne bare lige have forestillet mig. Ja. Ja, vi har en fødselsdag. Og du taber kagen. Og han greb den. Sådan, mand. Sådan. Ved du hvad? Kan vi lige se den igen? Sådan her. Hvad sker der her? Han er ninja. Respekt til ham der. Sådan. Han er cool. Sådan. Men det var simpelthen alt for den her gang. Jeg håber selvfølgelig, I tager lige så godt imod den her, som den tidligere. Ved du hvad? Husk, smid 30, i hvert fald 40 likes. Kan vi ramme de 40 likes, fordi så får vi nemlig nogle meme-kanaler ind i Discord, og I kan selvfølgelig join og submit jeres egen memes med mit grimme ansigt, om så I pauser i videoen et eller andet tidspunkt, og laver nogle titler eller et eller andet, eller når man rammer stortåret ind i et eller andet, you know. Det skal I være velkommen til. Og kan vi ramme de 40? Kan vi få nogle likes på den her video? Sidst men ikke mindst, join Discord server, subscribe, tryk på klokken, hvis du i forhånd ikke har gjort det, og så ses vi selvfølgelig bare næste meme mandag på en anden dag end mandag. Hej hej!